Både grillkyllingen og fem tjenere var til eksamen i Bella Center, da årets tjener 2011 skulle kåres. Konkurrencen, der arrangeret af Horesta og 3F, blev gennemført under åbningen af tema 2011 og gav messens besøgende et indblik i tjenerfaget. En tjener gør en afsindelig stor forskel. Altså, tjenerne har jo et langt mere kompliceret arbejde, end de fleste egentlig tror. Det er jo ikke kun tallerken-taktager, eller hvad man ellers kan høre af grimme skældsord ved. Hele det psykologiske spil, der foregår mellem gæsten og betjeningen, hele forståelsen af en stemning, af et miljø, af en given situation ved hver enkelt bord, jamen, det er virkelig noget, der kræver nogle kundskaber. Og et flair. Nogen kan, og nogen kan ikke. Det er ikke alt, der kan tillæres. Absolut heller ikke på den fronte. Og gæstfrihed eller værtskab, og i det hele taget det at tage godt hånd om sine gæster, er ikke bare lige. Og heller ikke bare lige et spørgsmål om at bringe noget mad ind fra nogle højt profilerede kokke i baggrunden. Så jeg kan også forstå, det er også nogle af de ting, som du kigger efter i dag, når du går og bedømmer. Jamen det, jeg kigger rigtig meget efter det. Altså i bund og grund er det jo ikke et spørgsmål om, om tallerkenen bliver serveret fra højre eller fra venstre, vel? Det er et spørgsmål om kandidaten har udstrålingen, karismaen, overblikket, roen, forstår at formidle et budskab. Det kan være et budskab fra køkkenet, det kan være rent vinmæssigt, gastronomisk set, stemningsmæssigt. You name it. Forstår at formidle det på den rigtige måde til hver enkelt bord, som kan have vidt forskellige opfattelser og forventninger til, hvordan og hvorledes de ønsker, en aften skal forløbe. Ikke også? Så det er et spændende med ting. De konkurrerende tjenere var dagen igennem både vinsmagning, borddækning, mix af drinks og servering ved bordene under opsyn af konkurrencens dommere. Som det er, så for det første så kigger vi meget efter helheden i det hele. Altså, det tæller faktisk meget meget. Men selvfølgelig er der er masser af småfejl at finde, og det er jo det, vi går og kigger efter. Det er bare med at holde øje. Ikke fordi, at jeg skal fælde dem, for det er faktisk det, som de skal fejre dem, eller gøre, at eventer bliver fejret sidst på eftermiddagen. Det er jo den måde, de opfører sig på, og har behandlet i situationen. Du sidder lidt som køreskolelærer og holder øje med, om vedkommende kigger efter en indvinkler. Ja, det kan man faktisk godt sige, ja. Det synes jeg, men stadigvæk også om det nu kører kiden. Jeg synes, at det der har gjort de sidste par år, nu kommer jeg jo rimelig ny, jeg mener det er femte gang i år. Så skal man sige, det her jo, det har skabt noget fokus. Altså det er også kommet med på nyhedsspalten. Fremfor, at det var det ikke gamle. Så der er, det kan måske gå på, at der er flere, som også vælger at tjene. Det er jo det, som bliver for den her konkurrencen. Det er at få vælge noget opmærksomhed omkring fadet, fordi ellers så dør det. Det med tjener ikke bare et job fra 6 til 10 efter skolen. Som årets kok blev det også en kvinde, der løb af med sejren som årets tjener 2011. Anita Kajhøj Ibsen fra Molskroen i Ebeltoft løb af med sejren som Danmarks bedste tjener. Nu har jeg fået sølv og bronze, og så mangler jeg guld. Og så har jeg bare trænet helt meget. Brugt rigtig meget tid på jeg at træne, og så synes jeg også, at det er velfortjent. Hvordan har du trænet til at indtage konkurrencen? Det er sådan lidt svært. Selvfølgelig træner man på de der sådan helt basale ting, som drinks og ostetranchering og tranchering generelt. Man vidste jo ikke, at man kunne komme op i trancheringen, så man bare trænet på alt. Lidt opdækning, ikke så meget igen, men en lille smule. Og så ellers, så har man jo bare læst på noget vin og trænet så godt man kunne. Men altså, det er selvfølgelig også meget af det er også noget, man gør i det daglige, det med at betjene gæster og servere vin og så videre. Så meget af det kan man ikke træne, det er jo bare noget, man gør. Der er faktisk mange mennesker, jeg tror ikke, der vil være så mange mennesker nu, når det netop var delt op for kokker og tjener. Jeg synes, der er helt vildt godt fremmede. Og så er der også helt meget af min familie og venner og sådan noget, så det er fedt. Det betyder rigtig meget for mig i dag. Det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det er så fedt. Tusind tak. Jeg ryster lidt. Med rystende hænder. Ja, helt vildt.